Rigtig hjertelig velkommen til Statens Museum for Kunst. I den her serie af videoer tager vi på kunstrejser. Gennem SMK's samling af 700 års kunsthistorie kan vi nemlig både rejse nordpå, sydpå og mod øst og vest. Jeg hedder Astrid, og jeg vil gerne invitere jer med til København, og til det sted i havnen, hvor man siger, der bor flest havfruer. Når mange mennesker den dag i dag tænker på København, så er havfruen en af de visuelle symboler, som dukker frem. Måske er det på grund af H.C. Andersen, der i 1837 udgav eventyret om den lille havfrue. Eller måske er det på grund af billedhuggeren Edvard Eriksen, der cirka 50 år senere lavede skulpturen, som fortolker eventyrets hovedperson, i en skulptur, der nu står på Langelinie. I dag skal vi rejse cirka 100 år tilbage i tiden til en lidt anderledes slags havfrue. En, jeg lidt har lyst til at kalde Langelinie-havfruens kriseramte søster. Skulpturen er lavet af den danske billedhugger Anne-Marie Carl Nielsen i 1921 og hedder helt enkelt Havfrue. Skulpturen forestiller en havfrue, der er midt i et meget intenst øjeblik. Hun sidder i en krampagtig stilling med halen foldet ind under sig og støttende på sine strakte arme bag sig. Hendes mund er let åbent, som om hun er ved at gispe og har fået øje på noget helt vildt foran sig. En gang imellem fanger jeg mig selv i at kigge i samme retning for at se, hvad det er, hun har fået øje på. Skulpturen er støbt i bronze og har en meget ekspressiv patina, det vil sige den her grønne overflade, som bronze får, når det ældes. Jeg har for eksempel lagt mærke til noget, der ligner størknede tårer på hendes kinder, eller den måde, som hendes pupiller ser helt opspærret ud. Det vides ikke med sikkerhed, om Anne-Marie Carl Nielsen var inspireret af H.C. Andersens eventyr, da hun skabte skulpturen, men det er en læsning, som jeg virkelig har lyst til at lave. Derfor har jeg taget eventyret med og fundet en passage frem, som jeg synes passer rigtig godt til skulpturen. Vi befinder os det sted i fortællingen, hvor havfruen skal til at forlade sit liv på havets bund for altid og drikke den trylledrik, hun har fået af havheksen, så hun kan blive til et menneske og gå på land og være med sin elskede. Det lyder sådan her. Hun kunne se sin fars slot. Blusserne var slukkede i den store dansesal, og de sov vist allerede derinde. Men hun vågede dog ikke at søge dem, nu hun var stum og ville for altid gå bort fra dem. Det var som om hendes hjerte skulle gå i tu af sorg. Hun sneg sig ind i haven, tog en blomst fra hver af sine søstres blomsterbede og kastede med fingeren 1000 kys hen imod slottet og se op igennem den mørkeblå sø. Månen skinnede dejligt klart. Den lille havfrue drak den brændende skarpe drik, og det var som gik et tveægget sværd igennem hendes fine legeme, og hun besvimede derved. Som jeg ser det, så er det som om, at Anne-Marie Carl Nielsen har ville fryse havfruen i dette splittelsens øjeblik. Både hvad angår hendes hale, men også hendes identitet. Jeg har lyst til at sammenligne med Edvard Eriksens skulptur fra Langelinie. Derfor har jeg taget denne lille souvenirskulptur med. Her sidder havfruen yndefuldt på en sten i en afslappet position, der fremhæver hendes kvindelige figur. Jeg synes, hun fremstår genert og introvert og lille og fin i sammenligning med Anne-Marie Carl Nielsens havfrue. Jeg har lyst til at se Anne-Marie Carl Nielsens havfrue som et forsøg på at fortælle historien om den her karakter fra et mere psykologisk detaljeret perspektiv. Hun får karakteren til at fremstå mere kompleks og mere individualiseret, mens Edvard Eriksens havfrue fremstår mere romantisk og idealiseret. Som jeg ser det, så læner Anne-Marie Carl Nielsen sig op af samtidens kvindekamp i kunsten og i samfundet, hvor projektet for mange kunstnere gik ud på at fremstille kvinden mere virkelighedsnært som et selvstændigt tænkende, følsomt og stærkt individ på lige fod med manden. I årene lige omkring færdiggørelsen af skulpturen var Anne-Marie Carl Nielsen selv faktisk i lidt af en ægteskabelig krise. Hendes mand, den berømte komponist Carl Nielsen, havde været hende utro af mange omgange.
Og når jeg kigger havfruen i øjnene, synes jeg, at jeg kunne skimte et glimt af Anne-Marie Carl Nielsen selv, og denne kærlighedens og identitetens krisetilstand, hun må have befundet sig i. Den dag i dag står der en version af Anne-Marie Carl Nielsens skulptur ved den sorte diamant nede ved havnen. Det er den del af havnen, som man i gamle dage kaldte for havfruegrunden, for det var her flest fiskere mente at have set havfruer. Har man København som sin rejsedestination, eller bor man i København og skal være turist i egen by, kan man jo tage en gåtur fra havfruegrunden til Langelinje og sammenligne Edvard Eriksens havfrue med Anne-Marie Carl Nielsens. Og dermed få to forskellige bud på historien om havfruen og den hovedkulse kærlighed og forelskelsens evne til at opsluge menneskelig identitet.